Fakta Tyskland har de dagligvarer, du allerede kender, og alt det, du normalt henter over grænsen. Fakta Tysklands blandt selv slik. Kun 3,99 per 100 gram. Peter Christiansen, du kommer lige ind fra Hans Jørgen Heisens kontor og har fået din første professionelle fodboldkontrakt. Hvordan er mavefornemmelsen? Det er sgu meget godt lige nu. Det er en drøm, jeg har haft at skrive kontrakt her, og specielt her i Sønderjyske, hvor jeg har spillet stort set hele mit liv. Så det er en drøm, der går i opfyldelse. Og hvordan har de seneste dage været debut i Superligaen i lørdags og så en fuldtidskontrakt i dag? Ja, det har været ret vildt. Jeg tror ikke rigtigt, det er gået op for mig, fordi det er gået lidt stærkt. Og jeg troede ikke engang, at min Superliga-debut skulle være sådan en starter, så det var sgu fedt. Hvordan har vejen været her til, at du kom ud fra Start IF som 12-årig? Kan du prøve at beskrive vejen op til Superliga-holdet? Ja, jeg kom herind til 12-årig til Haderslev og spillede egentlig stadig ishockey, så jeg var nødt til at vælge, fordi træningerne begyndte at være så mange, så jeg havde ikke tid til begge dele. Og naturligt for mig så faldt valget på fodbolden, da det altid har ligget mit hjerte nært. Og så har jeg stille og roligt kæmpet mig op, og jeg skrev ungdomskontrakt som 16-årig. Og der er det også stille og roligt gået fremad her, og så står jeg her i dag med en fuldtidskontrakt, og det er jeg rigtig glad for. Og hvis de her dage skal blive helt komplet, så ligger der også en kamp med FCK på søndag. Du er klar igen, hvis Claus Nørgaard han råber dit navn op? Ja, bestemt. Hvordan ser du frem til den kamp? Hvad bliver det for en kamp? Det bliver en kamp med forhåbentlig mange folk på stadion til årets sidste kamp. En kamp mellem to gode hold, et højt tempo og en masse dueller, og forhåbentlig 3 point. Gamerne, tillykke med det, Peter. Ja, jo, tak.